Skanderborg Bryghus har sparet over 2,5 km kabel på deres procesanlæg ved at benytte et AEC-system fra Bil & Wiedemann i stedet for en traditionel IO-panelløsning. Bryggeriet, der netop er blevet indviet i april måned 2019, er projekteret og bygget af bryggerieksperterne Gea Process Engineering AS. Selve bryggeanlægget har 33 nye ens gærings- og lagertanke af rustfrit stål, der hver kan rumme 8.000 liter samt 3 kedler til koning af urten. Desuden er der udstyr til siprensning af tanke- og rørsystemer, pasteuranlæg til pasteurisering af øllet samt filtre, centrifuger og vandbehandlingsanlæg. Overordnet styres alle bryggeriets processer, inklusiv AEC-mastere og motorer, af 2 PLC'ere fra Siemens via Profinet. Alle tanke, kedler og anlægskomponenter kan indbyrdes forbindes ved hjælp af et system af 744 pneumatisk aktiverede procesventiler, der styres af 8 AEC-mastere fra Bil & Wiedemann. På AEC-netværket er endvidere koblet instrumenter og sensorer, der registrerer procesdata fra hver gæringstank, som eksempelvis tryk, niveau og temperatur. Fysisk er der på anlægget anbragt 5 af GEA's specialdesignede styreskabe, hver med en eller flere AEC-mastere og tilhørende strømforsyninger. Hvert styreskab til tankene dækker 12 tanke, og på hver tank er der anbragt et indkapslet tankpanel indeholdende IP20 IO-kort fra Bil & Wiedemann, der via AEC-net er koblet til ventiler, instrumenter og sensorer. Udover at AEC-komponenterne fra Bil & Wiedemann er driftsikre og af høj kvalitet, er et AEC-netværk også billigere at etablere end en traditionel IO-panelløsning. Der skal eksempelvis kun anvendes én strømforsyning til hver AEC-master, som dækker 2 AEC-net. Gea Process Engineering AS har beregnet, at der til en traditionel løsning med flere IO-paneler skal anvendes 2.670 meter kabel, men at man til en AEC-løsning med et enkelt 5-lederkabel med både AEC-bus og 24 volt DC under hver række tanke kun skal bruge 99 meter kabel. Udover det mindre forbrug af kabel, spares der også elektrikertimer ved installationen.